Hej, så so goddag so og velkommen til Hjælp de danske YouTuber. Til dem, der ikke ved, hvad Hjælp de danske YouTuber handler om, så handler det hele tiden bare om en slags shout-out til nogle forskellige øh, YouTuber, eller rettere sagt tre forskellige YouTuber, som har skrevet i den sidste øh, Hjælp de danske YouTuber, eller så er de blevet fremsagt af en anden person, som har skrevet i de, øh, ja, den sidste video, rettere sagt. Og øh, igen, det handler hele tiden bare om, at. Øh, prøver at hjælpe nogle andre, som øh, jeg synes fortjener at vokse lidt. Og øh, inden, jeg vil sige, inden jeg vil starte, der vil jeg lige fortælle om de regler, som øh, jeg har lagt for øh, den her serie, som øh, kommer til at blive med, med at være der. Den første regel, det er, at øh, dem jeg vil ud, de må ikke være større end min egen YouTube-kanal. Og det er ligesom grunden, at øh, det vil ikke rigtig virke øh, optimalt at hjælpe nogen, som allerede er større end mig. Så, øh, så er det sådan lidt. Det er sådan lidt ligegyldigt, vil jeg sige for at være helt ærlig. Og regel nummer to, det er, at personerne, eller personen, eller ja. ja, ja I hvert fald, man skal, man skal have lavet en video inden for en måned. Altså, der skal komme. Der skal minimum have været en aktivitet, som uh, har sket inden for en måned, i hvert fald, for at jeg ja, i hvert fald ved, at der sker noget her, og det er en person, som gerne gider. Og uh, det er faktisk de to regler, som jeg har. Uh, men uh, ja, jeg vil starte af med at sige, at der har været rigtig, rigtig mange gode kanaler Men desværre igen, har jeg kun tre muligheder, uh, som jeg må vælge på, uh, den, den her video her Så, uh, igen, hvis I ikke er på listen, så lad være med at tænke på at I dårlig eller noget af den stil Fordi det er overhovedet ikke det her, det skal handle om Det er, det er, det er svært nogle det er svært for mig at vælge ud Og nogle gange, så er det lidt tilfældigt, hvordan jeg vælger ud, så er det og gummiklokker, i <laughs> et i andet den stil. Så I skal ikke tænke på, at I er dårlige, eller jeg synes, I er dårlige, ret sagt, eller noget af den stil der. Fordi at det er ikke, hvad det her det handler om, og øh, jeg håber ikke, I får nederen på, hvis I, jeres navn eller jeres YouTube-kanal ikke er på øh, den her video. Så det er lige det første, jeg vil have understreget, det er, at I ikke skal tænke det er, om jeres egen kanal. Så øh, I skal bare krybe på, og hvis I gerne gider prøve at komme med, at måske det næste, så lige ved med at skrive skrive navn på, det er ligesom det eneste, jeg kan anbefale, for øh, det kan være held, det kommer på et tidspunkt, altså jeg kan, ikke, jeg kan ikke love noget, for igen, det er nogle gange lidt tilfældigt, hvem jeg vælger ud, fordi der er rigtig mange gode øh, YouTube-kanaler. Så ja, men øh, lad os øh, komme hen til det, og lige inden vi begynder, der vil jeg lige sige, at øh, om øh, den første person er nummer 1, 2 eller 3, det har ikke noget med at gøre, hvor gode de er. Igen, det er bare tilfældigt sat ind, hvor de nu er henne. Så øh, det skal ikke tænke på, hvem der er bedst eller noget af den stil. Det er igen bare bare et tal, som jeg har givet dem, og det er faktisk bare det. Så ja, lad os komme ind til den første. Den første person, det er Emil H., som øh, laver nogle forskellige gameplay inden for øh, Minecraft, og øh, i hvert fald GTA. Og, og så kan jeg også se, der forskellige Total War, og så videre, og nogle tutorials. Og øh, ja, så øh, husk at tjekke ham ud, der er en anden person, som øh, jeg synes, øh, der fortjener at komme på den her video, det er Gamerbay eller Gamerby, Bae, Gamerbae, jeg tror det er Vi beklager hvis jeg siger navnet forkert, men øh, ja, så øh, han laver lidt øh, gameplay, noget Counter Strike øh, Go gameplay, og øh, jeg kan også se, der er noget forskelligt uh, Minecraft, og øh, i, hvert fald, i hvert fald de to ting. Kan jeg dog finde inds videre. Øhm, så ja, yeah. husk at øh, tjekke alle sammen ud, øh, vil jeg lige sige. Fordi at igen, det er derfor, jeg laver det her, det er for, at vi alle sammen kan ja, få noget ud af det. Jeg, jeg er bare glad for at gøre det her, så det er hvad jeg får ud af det Og jeg håber at folk i hvert fald får nogle flere subscriber Eller i hvert fald nogen til at kigge på deres kanaler og sige deres holdninger til de forskellige YouTubere. Så igen, husk at tjekke dem ud igen, det, det er jo derfor jeg gør det her Og jeg holder også øje med om der faktisk sker et eller andet øh, Uden at virke som om jeg er en creeper Men jeg er i hvert fald sikker på at der sker et eller andet Eller så kan jeg lige så godt lave noget andet i stedet for den her serie fordi at hvis den her den ikke hjælper nogen, så er der ligesom en grund til, at den er her. Så ja, næste person. Den næste person, det er It's Martin. Jeg tror, det er rigtigt sagt. Martin. Ja. Jeg går i hvert fald med det. It's Martin. Så øh, han laver øh, Minecraft øh, primært, tror jeg. Det ser i hvert fald sådan ud, efter hvad jeg kan, hvad, hvad jeg kan se lige her. Og øh, det var så øh, det for alle tre, så øh, igen tjek dem ud, og. Øh, Yeah, ja, jeg, øh, jeg kan kun sige, at hvis I gerne gider at være med i den her, de her, vi, den her serie på et tidspunkt, så skriver jeg snart ned i kommentarfeltet, og så måske kan det være, at jeg vælger ud. Jeg lover ikke noget, fordi der er igen så mange gode YouTube-kanaler, som jeg synes, der skulle komme mere frem, men øh, jeg, jeg har kun tre pladser igen. Så jeg håber, I øh, I, i hvert fald tjekker dem ud, og øh, det var vist det hele, så kan I hygge alle sammen, og øh, ja, farvel.